så er det bare mærkværdigt at høre ordføreren på talerstolen i dag. Så er det ordføreren. Nej, jeg betragter ikke Norge og Schweiz som svaget i forhold til kriminalitet, men jeg mener, at de har et handicap i forhold til, at de ikke er med i Europol. Og jeg synes, vi skal stille vores politi så godt som muligt at give dem de bedste værktøjer. Og det er rigtigt, at på det her område, der går jeg ind for mere EU, og der er andre områder, hvor jeg går ind for væsentligt mindre EU. Og samlet set, så vil det nok være mindre, hvis det stod til mig.